Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad du laver på, på sådan en festival som Spot. Vi har et lille pladeselskab, der hedder Sofa, som jeg så prøver at pushe de kunstnere, jeg nu har derpå, sådan så folk lægger mærke til, at de er der. Vil du sige, at du har sådan et telt her om bagved, eller? Jamen, jeg deler et telt med Geiger og med Recession Festivalen og Route 66 pladebutikken. Og så sidder vi der og hygger os lidt, og så kommer nogle folk forbi og kigger på de ting, vi har i butikken der. Ja. Nu er det været her fredag. Har der været nogle succesoplevelser? Altså, jeg har da fået solgt nogle CD'er, og det er jo ret smalt produkt, jeg har arbejdet med, så det er meget fedt at få sendt nogle CD'er. Og det er, nu, det er her, de kommer, dem, der kender sådan, der er lidt nysgerrige. Hvad er det for nogle genrer, du er inden for? Jeg vil sige, jeg har næsten alle genrer. Altså lige nu her, der er udgivet en CD med popmusik, og en med støj, og en med sådan en lo-fi mærkelige ting. Så det er sådan lidt det hele, og for alle mulige steder i verden. Så ja. Det er sådan... Kan du sætte nogle bandnavn på? Ja, Martipan er en af dem fra Berlin af, og så er der Niels Grøndahl fra Under Byen, og nogle af nye, det er Girls Love Rally, Dalai Lama. Mange sjove navne. Ja. Og så har jeg også nogle gange fra Tyskland, Golden Disco Ship osv., ja. Som er vinder. Nu er det nyt, at Spot har sådan, altså Spot har tit haft sådan et bodområde, men det her er jo blevet meget større og mere end et lidt afsides i forhold til festivalen. Hvordan synes du, det fungerer? Jeg synes, vi sidder og ligger lidt afsides. Vi ligger ikke sådan midt i, hvor det sådan er kommer lige. Men sponsorerne kan jeg se deroppe, de store af dem, de skal nok få en god plads. Men vi er lidt små, så må vi jo være, hvor vi kan være. Ja. Jeg går ud fra, at du skal stå her i morgen lørdag også. Og hvad skal det til for, at lørdag bliver en rigtig god dag for Sopa? Jeg får uddelt alle mine promo-CD'er til nogle folk, der er noget inden for radio eller laver festivaler. Vi er interesseret i de bands, så ja. Det er min mission egentlig. Hvor mange er det, det du skal med? Jeg skal bare til de rette. Det behøver være så mange, bare til de rette. Hvis det er et par håndfulde af de rigtige folk, der er nysgerrige, så er det sgu en fyldig. Du bestemte lande, du gerne vil se med de musik, du repræsenterer. Det ved jeg ikke. Altså, der er godt god bedre i Tyskland nogle ting, så det synes jeg er fedt. Og så nogle festivaler rundt omkring i Europa, så kan man nå rundt der. Og fra en ekspert her til sidst, så skal vi selvfølgelig lige høre nogle rigtig gode bud på. Lad os sige tre navne, som du synes er rigtig spændende på Spot. Jeg ved ikke, jeg skal op og se Young Punk, det er fordi jeg kender dem, der spiller i det. Ellers vil jeg sige, der er det der Aarhus E med elektronisk musik, Velsingarden og de ting der, det synes jeg er mest spændende. Altså, de store navne, det er ikke det, jeg kommer mest efter her, sådan må jeg indrømme. Good luck. Tak.